slappet af og haft sjovt lidt, når man vil have noget, ikke? Ja. Jeg kunne godt finde på at blive hjemme og tage noget mere uddannelse. Ja. Altså, så bliver jeg nok faktisk et semester med noget her, ikke? Ja. Så er vi blevet her imellem. Vi er blevet bedre, men ikke helt... Det er blevet lidt bedre. Det tror jeg fandme heller ikke. Det tror jeg ikke. Det var ja. Ja, og det